Håndbold er spændende. Hvad er det for et spil? Håndbold er et meget hurtigt spil. Mange elsker at se det. Spillerne løber og hopper meget. De bevæger sig hurtigt hen over banen. De prøver at score mange mål. Det er fyldt med action og hurtige spil. Det gør det meget spændende for alle. Det er en fantastisk sport at se. Hvad er håndbold? Det er en populær holdsport. 2 hold spiller mod hinanden. Hvert hold har 7 spillere på banen. 6 spillere er markspillere. De løber og afleverer bolden. En spiller er målmand. Målmanden bliver i målfeltet for at beskytte målet. Hovedformålet med håndbold er simpelt. Spillerne prøver at kaste bolden. De kaster den ind i det andet holds mål. Sådan scorer de et point for deres hold. Holdet, der scorer flest point, vinder kampen. Det ligner lidt fodbold på nogle måder. Men i håndbold bruger man hænderne til at spille. Der er nogle grundlæggende regler, man skal kende. Spillere må løbe med bolden. Men de må kun tage 3 skridt, mens de holder den. Efter 3 skridt skal de drible bolden ligesom i basketball. Eller de skal hurtigt aflevere den til en medspiller. De må ikke holde bolden for længe uden at gøre noget. Det holder spillet i gang hurtigt og gør det spændende. Samarbejdet er super vigtigt i håndbold. En spiller kan ikke vinde kampen alene. Alle spillere på holdet skal arbejde sammen. De skal hjælpe hinanden med at score mål. De skal også hjælpe hinanden med at forsvare deres eget mål. Samarbejde er nøglen til succes i denne dynamiske sport. Alle har en rolle at spille for holdet. Gode afleveringer er en stor del af samarbejdet. Spillerne afleverer bolden hurtigt mellem hinanden. Denne hurtige boldbevægelse hjælper med at finde en fri spiller. En fri spiller har en bedre chance for at skyde, og de har en bedre chance for at score et mål for holdet. Så gode afleveringer skaber gode chancer for point. Holdafleveringer er meget strategiske og kræver øvelse. At tale sammen er også meget vigtigt for succes. Spillerne råber instruktioner på banen under spillet. De fortæller deres medspillere, hvor de skal gå hen, eller hvor de skal bevæge sig. De advarer om farer fra modspillere. Denne konstante kommunikation hjælper holdet med at spille bedre. De fungerer som en stærk og koordineret enhed på banen. Det gør dem meget mere effektive. At forsvare sammen er meget afgørende for hvert hold. Alle spillere hjælper med at beskytte deres mål mod modstanderne. De står ofte i en række for at blokere. De prøver at blokere skud fra det andet hold. De arbejder sammen som en stærk, samlet mur. Det gør det meget svært for det andet hold at score mål. Godt forsvar vinder ofte vigtige kampe. Håndbold kræver mange forskellige slags færdigheder. Spillere skal være gode til at kaste bolden præcist og kraftfuldt. De skal også kunne gribe bolden godt, ofte mens de bevæger sig hurtigt. At løbe hurtigt hjælper meget på den store bane. At hoppe højt er også vigtigt for at skyde over forsvarsspillere og for forsvaret. Disse fysiske færdigheder udvikles gennem dedikeret træning. Disse individuelle færdigheder hjælper hele holdet. En god kaster kan score vigtige mål fra forskellige positioner. En god griber forhindrer, at afleveringer mistes til modstanderne. Hurtige løbere kan skabe hurtige kontraangreb og overraske det andet hold. Alle særlige færdigheder bidrager til holdets samlede præstation. Holdet har succes, når alle disse forskellige færdigheder arbejder sammen. Det gør holdet meget stærkt. Tænk på et nyt skolehold i håndbold, der lige er startet. I starten spiller de måske ikke godt sammen som en enhed. Måske prøver enkelte spillere at gøre alt selv. De afleverer ikke bolden nok til medspillere. Men de øver samarbejdsøvelser hver uge med deres træner. De lærer at aflevere og kommunikere meget bedre. Snart begynder de at vinde flere kampe som et samlet hold. Eller forestil dig en lokal sportsklub. Nye spillere kommer til håndboldholdet, der fra forskellige baggrunde. I begyndelsen kender de ikke hinanden godt. At spille håndbold sammen hjælper dem med at blive venner. De støtter hinanden under de svære kampe og udfordringer. Denne fælles oplevelse bygger en stærk fællesskabsfølelse i klubben. Klubben føles som en støttende familie for sine medlemmer. At spille håndbold er godt for din krop. Du løber meget under hele kampen, frem og tilbage. Denne konstante bevægelse gør dit hjerte og dine lunger stærke. Du bruger mange forskellige muskler, når du kaster, hopper og forsvarer. Det hjælper dig med at blive fit, smidig og sund generelt.
Det er en god og sjov måde at holde sig aktiv på. Håndbold er også rigtig godt til at få nye venner. Du er altid en del af et holdmiljø. Du spiller med andre mennesker regelmæssigt til træning og kampe. Du lærer at stole på dine medspillere på banen. I fejrer sejre sammen og støtter hinanden efter nederlag. Dette opbygger stærke sociale bånd og venskaber, der kan vare hele livet. Håndbold lærer mange vigtige værdier i livet. Du lærer at følge spillets regler konsekvent. Du lærer at respektere dommernes beslutninger, selvom du er uenig. Du lærer også at respektere dine modstandere, uanset om du vinder eller taber. Dette er meget vigtigt i sport og i hverdagssituationer. Det hjælper med at skabe et fair og positivt miljø for alle deltagere. Så håndbold er meget mere end bare et sjovt spil. Det hjælper dig med at blive stærk og forblive fysisk aktiv. Det hjælper dig med at få gode venner og føle dig som en del af en gruppe. Det lærer dig at arbejde sammen med andre mod et fælles mål. Håndbold er en fantastisk sport for alle at prøve. Det opbygger virkelig samarbejde og en glad fællesskabsånd for alle involverede.